Claro, a little freestyle from the main man, you know the chief, you know the homie, you know the guy who's ready to spit every day, all day, man. Let's do. Plukker hele lortet i stykker, spytter bare så hård, og hjernekapaciteten den trykker. Giv mig alle dine smykker, eller jeg ringer til vise verden, når han lugter færden af en rykker. Så er det nu, at jeg dykker, efter en dybere mening, der er delt op i masser af brudstykker. Du er en paragraf rytter, plus du overanstrenger din ben, så du skal bruge knæbeskytter. Munden fuld af guld, som minde nytter, snakker skrald, selvom jeg håber på, at du lytter. Håber på, du ved, jeg elsker de piger, men jeg lukker af, når der ikke er fornuft for en tiger. Yeah, pakker dig ned, hvis du løfter en nier og pisser på din hovedpude, som om det var en forbier. Yeah, ha! Ah! Ah!